huske at pinsle bollerne. Som man siger. Sikke en stang, du har der. Som man siger. Hvor skal jeg stikke den ind? Som man siger. Som man siger. Så, vi smører lige bollerne her med en lille smule sinup. Som man siger. Skal vi åbne og vi åbner hende op hen her, ikke? Ja. Nu flækker vi hende. Som man siger. Du har så meget kød, så du også lige kaster lidt med det. Som man siger. Vi vil meget gerne lave en aftale om det her, og hvis Tyrkiet ikke var parat til det, så kunne det være, at man selv skulle tage kæmpen frem. Som man siger. Ja, den er ikke så... Og så damper Claus den i gang. Ja, kommer den så lige ned her, eller? Det er lidt mere medgørlig. Lige nu er den lidt stiv i den, og måske lidt hård at sidde tyk i. Som man siger. Bare tvær det ud, Jan. Ja. Ej, jeg ville så gerne, mand. Jeg havde set det for mig. Alle japanerne, der stod og tog billeder og kravle rundt med nettet på kajen, og dig, der okse rundt med stangen. Som man siger. Velkommen tilbage. Tak. Tak for det. Det var meget kraftig fugt lugt dernede, synes jeg. Og det har jeg jo lidt svært med. Som man siger. Som man siger.